til Ukraine nu, fordi russerne bomber infrastrukturen i Ukraine nu, de bomber deres elledninger og ellers noget der på svar. Ukraine har lavet tusind af sådan nogle underjordiske bunkers til deres civilbefolkning, som de kalder uovervindelighedscenter, hvor de har powerbank, man kan få varme og lidt at spise og sidde beskyttelse og se tv og sådan ting. Der kunne de så godt bruge tusind af sådan nogle powerwalls til Ukraine, men det gør de så Tesla så ikke, fordi det kan de jo så ikke sådan rigtig tjene penge på. Og give 1000, vi kan også bruge på 100 sådan nogle megapacks til ukrainske, de kan strøm til landsbyer, Kiev og til deres regeringsbygninger og sådan ting. Så det er så ikke noget, han gør så meget i. Så men nu tjener man tjener ikke nogen penge på at fære ting med, jo. Så lad os lukke den ned også. Den mangler jeg mangler det der, jeg skal læse om senere i aften. Jeg skal læse om Teslas Next Generation. Altså, de stopper ikke der. De skal jo lave de der 100 millioner elbiler. Der kommer så en ny version på et tidspunkt. Altså, lige nu har de jo travlt bare med at lave batterier nok. Jeg skal læse om den der Gigapress, den har jeg læst om. Og jeg ved ikke, om jeg fik læst den. Tesla Next Generation. Det kan jeg slet ikke huske, jeg skulle have læst den. Jeg tror simpelthen, jeg har ikke læst den der. Det må jeg lige se på min sæd. Bare det har simpelthen glemt. Den har jeg glemt at læse. Den står ikke her på. Jeg skal også uploade de her. Jeg er også ved at løbe tør for strøm nu. Jeg skal også have noget at drikke og sådan noget. Men jeg læste om den der Gigapress, der trykker, der laver de der carbodies. Der kan du huske, jeg har spillet, jeg har sådan et computerspil med bilfabrik, hvordan man bygger biler, sådan et, der laver produktionslinjer med at bygge carbodies, karosseri, består af en masse dele og sådan. Det er faktisk meget sjovt spil, men det kan ikke lade sig gøre at få og pengene til at løbe rundt, fordi man går konkurs hele tiden, lige meget hvad man gør. Jeg skal lige ud og ind, så er vi slet ikke færdige med Tesla endnu. Så. Men det er altså nemmere at gøre det, når jeg lige har læst det. Nu er der ikke noget, jeg begynder at lave video om Tesla om 3 dage, fordi så sover 3 gange så.
det er så et spænd. Nej, det er sådan nogle, man skal nok både være, man skal være lidt gal og genial samtidig. Så altså tænker på Elon Musk, som er i stand til at være visionær og lade starte sådan nogle firmaer som Tesla. Man skal jo både være lidt smule, altså mange kunstnere er jo også lidt gale oven i hovedet. Altså mange kunstnere og musikere og folk, der laver billedkunst, og de har psykiske problemer og lidt psykisk syge og gale og sådan noget. Men der er nogle mennesker, der kan leve med deres galskab og bruge deres galskab kreativt til at lave kunst og musik og sådan noget. Nogle kammer deres galskab over, og de ender på lukket psykiatrisk afdeling, og de ender som psykiatrisk patienter og sådan noget. Der er også mange psykiatriske patienter, de er meget kreative og tegner og maler og skriver og sådan noget. Så jeg ved ikke, om Elon Musk er psykisk syg, men han har nok gal oven i hovedet med hans projekter og sådan noget. Altså jeg synes, det er galskab at vil sende flere hundrede mennesker til Mars, bare for sjov skyld. Jeg ved ikke, hvad hans planer er med det og sådan noget. Ej, jeg synes, det er lidt galskab at producere flere hundrede millioner elbiler og flere tusind milliarder batterier for at skaffe penge til at bygge nogle kæmpe rumraketter og sætte flere hundrede mennesker til Mars og lave en rumbase, hvorfor man skal bruge flere tusind milliarder. Det er der også livet her på jorden er jo. Hvorfor ikke bruge nogle af de der tusinder milliarder til at gøre livet bedre her på jorden? Så jeg tror, han har nogle planer med, at han vil stikke af. Inden han er 70 år gammel, så stikker han af. Og inden han er 65 år gammel, så han har jo så om 13 år, han er 65, så han kører jo på lang tid også. Han skal nå at lave alle de der ting, inden han er 65. Så også gerne, det kan jo ikke gå hurtigt nok. Det er derfor, det er, og det er sådan nogle, derfor investorerne kan godt lide om sådan noget, der er enormt vækst i. Det er jo noget, folk kan tjene penge på. Nu er Teslas aktier stadig nærmest 800% eller sådan noget. Så sådan noget, der er voldsom udvikling og vækst i, det er jo sådan noget, de tjener helt vildt mange penge på. Dem, som køber. Og derfor folk, de er jo helt vilde med hans. De synes, han er helt fantastisk, fordi aktierne stiger helt vildt, men så lige pludselig, så er det ikke så fantastisk, så taber dem, som har købt aktier de næste par år, så lige pludselig styrtdykker deres kurs og sådan noget. Så den mangler, den der GigaPress, det er nogle af verdens, det er den, de laver, den der model Y, bliver trykket ligesom lighter speed. Han vil lave de der carbodies, bilkarosserier vil han trykke, ligesom man gør med en lightersbil. Det er nogle af verdens største trykmaskiner til aluminium, der laver karosseri. Så kæmpe, de er så GigaPress. Dem har de 12 af. De står og laver op og trykker op. I stedet for lightersbiler, så laver de Model Y. Står de og trykker der så en version 2.0, de skal lave. De laver en mindre bil også. De arbejder om, det er nok den der. Det er den next generation. De laver endnu en, der er mindre end den der 3. De laver en, der, den der nummer 3 koster så 400, og den der Model 3. Nå, der har de den der Powerwall. Så den koster altså næsten 100.000 kr. 13 kilowatt. Men altså, det består af de der battericeller. M9 der, og den er jo smart nok, man kan oplade ens bil. Og der er app på og sådan noget, man kan styre den.
13,5 kW. Den koster så omkring 130 kilo, altså 114 kilo. 5.000 watt kan den tåle. 5.000 watt, så man kan putte flere op til 10. Man kan lave dem og sætte i den forbindelse. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg vil ikke trykke for meget, for jeg åbner alt for meget. Så har de der megapack. Det er så til virksomheder. Det er sådan nogle store nogle. Det er til hele store fabrik og sådan noget, og vil have backupstrøm. Kan du sætte, og det består altså også af de der 10, flere hundrede tusinde af sådan nogle små batterier, som er sat sammen i det er sådan en kæmpe backup. Det er jo rimelig smart nok, jo, super smart jo, men hvis du har sådan et virksomhed, så kan du have sådan et kæmpe backup der. Står at 100.000 vis af sådan nogle små batterier, der er sat sammen i grupper. Det bygger de også på den der Nevada-fabrik. Laver de sådan en kæmpe, kæmpe monster powerbank. Det er jo smart nok. Opladning. Nej, så har de de der supercharger. Op til 250 kW, men det er så hvad deres version 3. De har nogen version 4, som op til 600 kW. Jeg har downloadet den der Tesla app. Der ligger sådan en supercharger nede i løbet. Jeg har aldrig set sådan en, hvor meget sjovt at se. De kan så genkende ens bil. Når man kommer hen, så er der sikkert sådan en trådløs tips. Altså når man kører hen med sin bil, så kan så har man linket et kreditkort til ens bil. Så putter man bare og lader i, fordi så har den fundet ud af, hvilken bil der er, og det kreditkort, der er linket til ens bil, og så trækker den strømmen fra ens kreditkort. Så det er jo smart, at sige, min cashkredit og shopkredit, de der Mastercard, debit, kan jeg måske linke til sådan en Tesla-bil, så kan jeg køre rundt på kredit på strøm. Så kan man oplade hjemme. Der er forskellige løsninger. Man kan også oplade med almindelige 220 volt, tror jeg. Men det kabel følger med. Det er sådan almindelige oplader. Læs mere. Tesla hjemmeopladning. Og det er sådan en mobil ladekabel. Det følger med alle. Den kan oplade 7-44 km på time. Der er sådan en wall connector. Men lad os lige komme tilbage. Fordi vi er ved at løbe tør for strøm. Og den mangler jeg så. Og den der Gigapress, det er den de trykker. De trykker bilkarosseri eller carbodies. Det er nogle af verdens største. Så der arbejder de på en version 2. Og det er så den der små. Nu er min computer simpelthen crashet igen. Så nu strømmer jeg rød. Også på den der. Jeg ved ikke om min computer så må lige gøre hurtigt start op. Så skal jeg klokken er lidt om 5. Så tager jeg ikke så lang tid at starte op. Så der er også noget, der er dæmpet. Vi skal lige bruge et par minutter. Så vil jeg uploade det her danske video. Så vil jeg lave æg aftensmad. Så vil jeg læse lidt videre. Jeg læste, der er klip at læse noget af det der. Så jeg skal lave spejlæg og ris. Så. Men jeg blev ikke helt færdig. Jeg skal lige logge ind igen.
Og så synes også, jeg har sovet en time. Jeg har ligget søvnløs hele natten og sov klokken omkring 8 om morgenen. Og jeg sov fra 8 til 10 eller sådan noget. Så jeg kun sovet mellem 1 og 2 timer i nat. Så det virker sådan lidt manisk. Men jeg synes, det er meget spændende. Det er meget spændende at læse om det. Derfor vil jeg godt lave det her video nu. Jeg føler mig inspireret og ting og sådan noget. Jeg har åbnet det hele op igen. Nej, så går 3 dage, og så bliver det så kraftigt, det jeg havde tænkt mig at sige. Så lige vente et minut. Så skal lige lukke alt det dernede, som jeg har læst. Lige streget ud det, jeg har læst. Jeg har læst om Tesla Megapack, Tesla Powerwall, Gigapress, jeg har simpelthen glemt at læse. Den der. Lad os se, om jeg kan få lov at gætte den. Vil du gætte den siderne? Kronen blev ikke afsluttet. Det vil jeg gerne. Så jeg tror, vi skal lukke, der er for meget åben nummer, lige lukke den der bilbase ned og sådan noget. Lukke bilbasen ned og det der powerbank. Powerbank, lad os lige lukke, for vi lukker det ned nu, så enten crasher. Lad os lukke elbiler der, så lad os lukke bilbasen ned. Lad os lukke det der brugte powerbank. Lad os lukke Tesla. Lad os lukke Tesla ned, for det har vi læst også. Det kan vi altid åbne via Tesla. Luk der ned, og det er så Teslas danske hjemmeside. Vi fik aldrig lukket det der powerbank. Lad os lukke den ned. Jeg skal købe sådan en powerbank, sådan en til 6.500. Lad os nu lukke den ned også. Lad os lukke... skal skrive alt det, der skal skrive ned også. Mars, og så kommer vi til Elon Musk. Skulle læse om ham også. Det der Gigapress. Det der har vi læst. Lad os lukke den ned, og det er det der, man trykker bilen. Altså man trykker ligesom legetøjsbiler, det så... Det er så den der Nevada, Gigafactory Nevada, dem skal de bygge flere af dem, fordi det er jo mange 100 milliarder batterier. De skal lave flere 100 milliarder, de der 21, 70 og 46, de skal lave flere 100 milliarder af dem. Og så forhandler de så under noget, der åbner der. Så det gør ikke noget, det er bare sådan mit, min Steam. Så det er sådan mit, nu skal lige lukke den ned også, og der skal de bygge mange af de fabrikker, for det er ikke nok at bare lave sådan en. Fordi de skal lave flere 100 milliarder batterier, det er ikke det, de skal også lave, hvis de skal lave 100 millioner elbiler, skal de også lave 400 millioner bilsæder, de skal lave 100 millioner bagsæder og 200 millioner førsæder, de skal lave flere 100 millioner glas, altså forruder, sideruder, bagruder og glastag. De skal lave 400 millioner fælger og gummidæk og 200 millioner forlygter. Og der er så fire motorer. De skal lave 400 millioner elmotorer, så de kan altså ikke nøjes en fabrik. Så derfor så udvider han helt vildt. Lad os lige lukke den ned, enten crash os. Og de laver nogle helt vildt flotte biler. Vi kan også klikke på den der Cybertruck. Så lad os lige gå igen. Nej, så lad os kigge på den sidste nye Cybertruck her. Det er den der, vi har kigget på. Nej, hvis nu glemt, der er så 123 kW batteri. Men lad os lige kigge igennem, hvad vi har her. Det er så mit integrerede kredsløb. Det har jeg læst. Jeg skal bruge linksene. Det er derfor, den er der. Jeg skal